vi ved at gøre klar til turen ind i El Chorro. Vi har lige bundet 47 ekstra knude på skoen, så vi ikke går og falder i snørebåndet. Det blæser temmelig kraftigt her. Så nu ser vi, hvordan det er inde i slugten. Turen den starter her ved Sevillana. Det er et elektricitetsværk, og herfra går stien så ind til selve El Chorro. Vandet hernede, det løber ind igennem El Chorro. Og El Chorro, det er en kløft, der starter dernede. Og der har vi en sti midtvejs, det er El Camino. Og så har vi kløften, som fylder højde her. Der har vi indgangen til selve stien. I den her ende, der er stien noget bedre, end den er i den anden ende. Bunden af kløften ligger cirka 100 meter herfra, hvor jeg sidder. Der løber fossene med vand, der simpelthen skårer sig gennem klippen og laver alle mulige fasoner. Og så går det ellers opad. Der er stort set lodret fald. Så kommer bærerne til El Camino. Som man kan se, El Camino er bare hængt uden på bjerget. Så har vi selve stien. Den er simpelthen klistret på ydersiden af bjerget. Fra stien går det igen opad, cirka 100 meter mere. Der har vi så toppen af den ene side af kløften, og herover har vi toppen af den anden side. Stien er vældig fornem her, både med gelænder og rækværker. Det hele virker utroligt solidt. Indimellem kan der selvfølgelig ske et lille uheld. Der er nok en eller anden tynd en, der er fuldt ned igennem hullet her. Men sådan har stien mange overraskelser undervejs. Nede i hullet hernede, hvor vandet det løber, der er det simpelthen slidt en masse fantastiske rotter og huller og alt muligt andet. Over vi til et lidt dårligt stykke. Der er sådan en smal fiduser hen, og der ligger meget over et hul derhen. Der skal man så balancere hen og ind igen kløften den vej. Stien bliver gradvist smallere, og gelænder der efterhånden mange varer. Det blæser temmelig kraftigt her, men stien fortsætter derhen på bjergkammen, og så har vi en lille bro over. Sådan. Og der er selvfølgelig ingen gelænder eller rækværker på broen, så går det ellers bare nedad. Stien er ikke særlig bred, og der er et lille hul her, som man kan gå over på kanten derovre, men der er dog rækværk på. Det er en imponerende bro. Der er alligevel lidt rækværk tilbage på broen. Nu må vi se, om den kan bære lidt lidt. Nej, hvis det går det nu. Her fra broen, så går stien langs med her, hvor man skal balancere på et stykke, et meget smalt stykke, der er vand nede på den anden side. Og så fortsætter El Camino ellers hen. Og klippen herhen. Det blæser altså temmelig kraftigt, så vi skal sådan lige holde tungen lige i munden. Og der er en meget imponerende kløft her også. Det er jo imponerende. Det er lavet med jernbanesfælder, der simpelthen er banket ind i klippen, og så er der lagt et tyndt lag beton ovenpå. Her går stien så rundt om hjørnet, og så må vi så se, hvad der er omme på den anden side. Jo, stien fortsætter sådan.
Sine steder er stien altså ikke ret bred. Og tænk sig, 100 meter bare ned. Kommer lige en lille smal bro, vi skal over her om lidt, og så fortsætter det rundt om hjørnet. Herinde, der ligger så den mest pragtfulde dal med slanger og skildpadder og alt muligt skægt med. Der er lidt is. Der har vi så Christa, og der har vi stien, og der har vi så et hul midt i stien. Det er så hele stiens bredde. Nu skal vi se at få hende over hullet. Det var så belønningen for den første halvdel af turen. Nu er vi inde her på pragtfulde dal. Se den igen derovre. El Chorro fortsætter derhen i kløften igen. Så når vi til den sidste ende af kløften, der går rundt om hjørnet der, eller stien. Og herovre på den anden side af jernbanen, der vil vi så prøve at tage nogle billeder overfra om lidt. Her har vi så dalen set fra den anden side. Der er nogen, der har rejst telt hernede i bunden. Selve El Camino fortsætter. Vi skal lige op af en passage her. Og balancere lidt derhen af. Det går desværre temmelig langt ned. Og så fortsætter El Camino ellers derhen om hjørnet. Ej, det er ikke så slemt det der. Nej. Så er vi på Camino igen. Så vil vi ikke håbe, der kommer en lastbil fisende rundt om hjørnet derhen. Det ser ud som om stien har mistet lidt derhen igen. Så nu må vi prøve at se, om vi kommer over hullet. Pas nu på. Der er en Op med at sige det hele tiden, det gør jeg også. stålvejer her, man kan holde fast i. Og så er der en jernbaneskinne, man kan træde henover. De plejer at være nogenlunde forbi sådan nogle. Der er desværre et hul i stien igen. Jeg er ikke sikker på, at det der var det sidste år. Det kan jeg ikke huske. Lad os prøve at se. Så kommer vi også over det hul. Der bliver sagt foran, der er rækværk, så det kan være, at vi får et lille let stykke. Stien går videre. Der er desværre ikke så meget rækværk så langt igen. Men herovre på den anden side har vi så banen, der løber. Så skal vi herovre gå en lille tur om lidt. Det er meget imponerende. Der er et lille hul til jernbanen. Men vi må videre af vores lille sti. Så er vi faktisk ved at være igennem. Nu mangler vi lige en ordentlig krølle ind til højre hen, og så skal vi over det vandrør, der løber derhen. Over på den anden side, og så kan vi fortsætte på den klippeside derovre. Her foran os, der har vi selve kløften, der hedder El Chorro. Billedet hernede fra kører vi lige opad. Så har vi Caminoen her og derhen. For ikke at gå helt ind i bunden af kløften, så går der altså en lille bro over. Og så har vi ellers kløften lige op. Det blæser godt. Der har vi så den her lille bro. Der er meget flotte formationer i klipperne her. Så har vi jernbanen, og kunne hoppe ud ind af et par huller derovre. Solen kommer til at ligge herinde i kløften her. Så skal vi ellers over kløften her. Det er altså imponerende syden nedad. Så skal vi gå ovenpå det vandrør her. Vi skal først lige kravle op af murene. Så er der heldigvis gelænder, og så fortsætter stien over på den anden side. Vi nåede ikke El Chorro igen. Det er simpelthen umuligt. Det stykke er faldet sammen, og det er det før vi kan komme over. Så er det svært at gå tilbage. Ja, holder vi lige en slapper, inden vi tager den sidste rejse tilbage. Jeg mødte nogen for lidt siden, de sagde, om det hul der, de fortrød det, de godt komme over. Man skal bare hænge lidt i armen i den her stålvej, der var så helt fint. Nu er det blevet lidt mere klart. Se kløften derhen. Jeg kunne lige zoome ind på vandrøret. Det er lidt uskarpt, men det bliver nok skarpt. Der var vandrøret.
til at give sig ned den vej ned her. En trappe ned i dybet her. Prøv at se, hvor langt ned vi kan komme. Der er jo et stykke ned til vandet dernede i bunden. Meget imponerende trappe. Og nu er vi snart ved at være nede i kløften. Der er et stykke ned nu. Men ellers så har vi kløften derhen igennem. El Camino går derop, set lidt nedefra. Og hvis vi prøver at kigge op i bunden, så går El Camino derop. Der kommer ikke meget sollys af. Sådan ser man ud, når man har gået El Camino 2 gange. Farvel for denne gang. Vi prøver at gå ned i den anden ende og lige snuppe de sidste 50 meter i mange. Her har vi så El Chorro set fra den anden side. Heroppe et sted. Og derinde, der kan man lige se vandrøret. Lige på et skarp. Har vi vandrøret. Vi kigger henover, og der går stien op. Og vi skulle se, hvor hullet er i stien. Det må være helt deroppe efter den. Og ja, der mangler simpelthen hele det stykke på endevæggen der. Det var der, vi kunne have over, hvor vi ikke kunne. Så vi mangler lige den stump El Camino her, og den tager vi nok i eftermiddag, når vi har fået øl og slet. Og udgangspunktet for El Camino over ved den jernbane der. Og nærmer sig El Chorro fra denne side her, hvor man igen et par jernbanetunneller og op over en jernbro, der kommer derhen, og så springer, altså starter stien derhen. Efter jernbanebroen, der går El Camino så ud på klippesiden og rundt om hjørnet derhen. Og det var som sagt hen omkring hjørnet og et par trapper op, vi ikke rigtig kunne komme længere. Og den simpelthen lige sat fast på den lodrette bjergside. Ja, så laver vi lige den sidste lille tur hen ad El Camino. Så er det jo godt, man ikke er i tunnelen eller kigge på broen. Der har vi så igen vandløbet over, og det er heroppe, vi har vores hul. Så nu har vi været stigen igen. Ja, vi siger farvel til El Camino med det lille bitte hul her, der er før det store hul.
kravletur ned fra vandet af. Op. De meget flotte bjergene her, de er ligesom lavdelt på tværs. Over den kløft derovre, det var der gik en bro over et stykke op. Der var broen. Det var den, der var cirka 1,20 meter eller 1 meter bred, vi gik tværs over. Vi kan lige gå ud til hver side. Vi prøver at lige gå lidt på afstand og se, hvordan det rundt ser ud. Og så prøver vi lige helt op til toget. Det er meget imponerende gåtur. Har du nogensinde prøvet det på El Camino? Der står 2 herovre og pisser lige så midt på det hele, uden nogen som helst form for gelænder eller noget. Godt efter på det her billede, så er der en bjergstiger cirka midt i. Ovenover stien over. Jeg prøver at se, om jeg kan fange ham ind. Der er temmelig langt bag derfra. Det var bare fri pladser. Først ned til stien, og så ellers ned til den dejlige flod. Og der er stået nogle mennesker, der har stået lejr herhen. Nu må ikke nyde tilværelsen. Vinteren der. Det er utroligt flot omkring. Herfra kan man godt se broen over i kløften. Man kan også se, at det ligesom er en trekant derovre. Altså man kan godt fortsætte El Camino ind i kløften og vende, og så komme ud over på den venstre side. Men det er som sagt nemmere lige at stikke tværs over broen. Vi nåede lige af broen. Og så har vi et tog, der kommer slæven til højre af.